Driving USA, vi er stadigvæk i Utah, og vi står her ved Coloradofloden, som jeg har nede bag ved mig her. Vi er på vej op til et område tæt ved Arches Nationalpark og tæt ved Moab, hvor vi har fulgt Coloradofloden herud ud til et sted, der hedder Corona. Corona Arch skal vi igennem. Det er en meget, meget hyggelig tur. Lige her går vi for eksempel over et sted, hvor der kører tog. Og man passerer simpelthen lige, man passerer lige togsporet her. Corona Arch, den er hele 43 gange 35 meter. Den er meget, meget, meget stor. Der er lige et par steder her, hvor man lige skal gå lidt forsigtigt, men ikke noget. Alle fra 5 til 70 kan. Så kommer man simpelthen herop og går herop på Colorado Plateauet. Man kan se jernbanen, der løber hernede. Her op til Corona Arch. Kun overgået af Rainbow Arch, som ligger over ved Lake Powell. Men der skal man sejle ud i mange timer for at komme ud til den. Og vi er gået op modsat området fra Arches Nationalpark, så vi går op i et område tæt ved Coloradofloden, op i et område, der hedder Corona Arch, hvor man finder buen med det største spænd her i det her område, og måske det næste største spænd, i hvert fald i USA. Den anden dag er så Rainbow Arch over ved Lake Powell, som indianerne kalder den forstenede regnbue. Men her er vi altså gået 3 kvarter op til Corona Arch, som er 43 gange 35 meter, og den er imponerende stor. Ja.